Skatte YouTube, I kunne rigtig godt lide Chakal på Uni. I dag er vi chill på CBD. Hørte ikke det, bro? Nej, no. CBS, bro. CBS, det er der, hvor man lærer at blive økonom. Eller, for at være helt ærlig, jeg ved ikke, hvad man lærer på den her skole, men det er det, vi skal finde ud af i dag. Så hvis vi går rundt og snakker, jeg tror ikke, der er så mange nørder her. Jeg tror, det er mere internationalt. Du ved, du ser en kineser, der lige pludselig snakker engelsk. Du ser en franskmand, der lige pludselig snakker hollandsk. Det er sådan noget der mix med language. Like og subscribe, der er ikke så meget der, bro, men jeg er træt af at sige det, mand. Fuck det der like og subscribe. Lad være med like og subscribe, mand. Det var det, jeg sagde. Det er sådan noget internationalt. Det står på engelsk, det hele. First, hvad står der, bro? First floor. Department of International Economics, Government and Business. Sygt, bro. Vi har ikke fået lov til at filme. Så det er derfor, at vi har væsker. Okay, så er vi faktisk gået ind i den forkerte bygning. Det der, det var et center for flygtninge fra Ganda eller sådan noget. Vi ligner heller ikke nogen typer, der går her. Det er også derfor, folk de giver øjne. Prøv at se, Mathias. Han ligner fucking en rocker. Han ligner fucking Brian Sandbergs søn. Er det rigtigt? Hej drenge, vil I være med i interview? Det er omkring, hvordan det er at gå på CBD? Nej, jeg tror, vi hopper over. Er du sikker? Det er ellers meget lækkert at sove på. Ja, det er fucking godt at chatte. Men coke, det er bedre. Det er det, bror mand. Jeg sværger, det var det, jeg tænkte. Jeg tænkte, de er sådan nogle arrogante røvhuller her. Jeg vidste det bare. De er ikke ligesom det der Blågårds Plads skole. Hvis du går derude, ikke? Prøv man, alle de byder dig velkommen. Du får lov til at spise fuglefrø med på stedet her. Prøv man, de giver dig bare øjne, fordi at man ikke har sådan en skjorte på eller sådan noget der. Fucking arrogante små køder, man. Ikke så meget der. Det er jo skide. Vi kommer da gående ud fra at filme der. Jamen, vi tager bødler. Vi filmer ikke, jo. Vi filmer ikke. Snakker du til kameraet sådan, kun til bødler? Ja, kun bødler. Ja. Jeg ser kun bødler. Der er ikke så meget der. Film lige om der Terminator, mand. Okay, Shabab, så vi blev smidt ud fra det andet sted. Der er jo bare to flere afdelinger af CBS, så vi tager over til det hovedbygning, det her. Prøv lige at lure, det ligner fucking Qatar's Airways lufthavn eller stå der. Se gulvet og sådan, jeg har lyst til at slikke det, mand. Lad os gå i tøjundervisning. Tror du ikke, vi kan det, bro? Kom her, vi har fået en at snakke med. Prøv, hvordan er det at gå på CBS? Fordi mig har hørt, at det er totalt slatter. Altså folk, de er så arrogante. Det er mit ry. Det er ryddet. Det er ryddet. Nej, folk de er rigtig flinke. Er det det? Ja, jeg blev selv overrasket. Hvad laver I det her nu? Har I? Jeg er gang med noget økonomi. Ja, prøv at filme det her, mand. Film det. Prøv at se, hvad han laver. Kig, hvad han laver. Jeg bare udregne nogle ligninger. AN plus BN er lige med CN og sådan noget? Ja, sådan noget der. Er det rigtigt? Ja, isolere og sådan noget. Okay, hvad vil du gerne være, bror? Roller arbejde noget med økonomi og IT. Okay, ja. Stilet. Det er så HA, erhvervsøkonomi IT, så nu inden for den branche. Er du gift? Nej. Se, alle jer badass, der ser den her video, ham her, han er en mand med karrieren på plads. Der er ikke så meget der. Nej, Ola. Der er ikke så meget gift her. Okay, så ham der, min bror der, han sagde, det er ikke arrogante mennesker, der går her. Hej dreng, må jeg spørge om noget? Det er fordi, jeg har hørt folk, de tager ordentligt meget til næsen på den her skole. Er det rigtigt? Det ved jeg ikke. Hvordan er det at gå der? Hvordan ser en dagligdag ud for dig? Jeg har kun gået her i 2 uger, så jeg tror ikke, jeg er den rigtige at spørge. Hvad er dit førstehåndsindtryk? Det er hårdt. Er det det? Det er ikke ligesom gym og sådan noget? Nej, overhovedet ikke. Hvad med folkeskole? Heller ikke. Savner du folkeskole? Mega meget. Jeg bliver træt. Jeg har været i 2 minutter. Jeg bliver træt af at se folk lave så meget. Det kan jeg godt forstå. Jeg er helt enig. Hvor skal I hen nu? Vi skal over til Kilden. Hvad laver man der? Og skole. Skole også? Ja. Men får I undervisning? Tror I, vi vil være med i undervisning eller sådan noget? Desværre ikke. Men vil du betegne dig selv som en nørd? Nej, overhovedet ikke. Jeg kan godt at være inde. Hej så. Vi har tilladelse, vi kommer fra den danske filmhøjskole. Okay. Vi kommer ikke fra den danske filmhøjskole, altså. Vi kommer fra Daddy's Short 18's YouTube. Husk at like og subscribe. Du ser rigtig fint ud i tøjet, ligesom 80% af alle andre, der går her. Tak. Hvorfor er det, I skal have så pænt tøj på? Det giver ikke nogen mening. I skal bare i skole. Hvorfor tager I ikke afslappet tøj på? Du har stramme bukser på, jo. Står i reglerne. Skolereglerne. Så man må ikke komme ind, hvis man ser slatter ud? Nej, det må man ikke. Der står, at man skal være præsentabel. Så man skal ligne Jesper Buch Søn? Det skal man. Og de fleste, der går her, er også Jesper Buch Søn, faktisk.
du vil gerne lave mange penge, ikke? Ligesom alle andre. Åh, ja, helt sikkert. Vil du sige, at du er stereotypen af elever på den her skole? Fordi det tænker jeg, du er. Jamen, det kan vi godt sige. Det kan vi godt afsætte. Hvor meget kaffe drikker du, fordi man tager kun kokain i weekenden? Altså, det ved jeg ikke med jeres CBS-elever. Nej, men det er kokain i hvert fald i mandag og tirsdag holder mig fra det. Og så kaffe resten af ugen, vil jeg sige. Så du tager meget kinesen? Ja, men jeg hælder også ned i kaffen ofte. Det smager det godt, eller hvad? Det har aldrig Nej, det smager helveste. Det smager helveste. Men du bliver nødt til det? Jeg bliver sgu nødt til det. Det er sgu ikke nemt. Det er sgu ikke nemt, når man skal gå med stramme bukser hele dagen, og pissevarmt gå med sådan her tømme. Hvad er det bedste ved at gå her? Fordi jeg har været her i 10 minutter, og jeg synes ikke, det virker til, at der er noget godt. Jamen, jeg vil sige, at alle er pæne i tøjet, pæne at se på. Det vil sige, det trækker op i hvert fald. Udenbart. Kan man godt, hvis du føler, du er dårlig til et fag, ikke? Mm. Kan du så godt, fordi du er en flot fyr, lad os bare være ærlig, bror. Kan du så godt flirte med læreren? Jamen, det gør jeg. Det er en stor del af det, faktisk, vil jeg sige. Og flirte? Ja, med læreren. Også mændene. Altså, det er det, fordi det kan godt være, at der er mange mænd, der siger, at de ikke er bøsser, men hvis man er pæn nok, så bliver de bøsser. Præcis, men det er jo det. Altså, der er jo ikke nogen, der er for gode til... Altså. For gode til tissevand? Nej, det er det. Nej, det er der ikke. Er du for god til det? Nej, det er jeg sgu ikke. Nå, men jeg skal til team nu. Ja. Må jeg være med en kop kaffe? Det gør du bare, derfor må du bare tage selv. Er det gratis, eller hvad? Nej, der er ikke noget, der er gratis her på teamet. Hvordan betaler jeg? Men vi gør det bare på kasserne. Nå, så man kan... Så er noget, der drinks, og så en latte eller hvad. Så man kan snilt stjæle den faktisk, uden der er nogen, der opdager det. Sygt nok. God arbejdsløs. God jul. Diverse. Mig har købt en vand. Der er ikke så meget der. 4 kroner, du. Sådan snyder man på CBS. Den koster 18,5, men trykker bare vand. Der er ikke så meget der. Altså. Skål. Er de forældre, er de rige? Jeg vil ikke sige, de er rige, men jeg har aldrig haft det dårligt i hvert fald. Hvor er du fra, bror? Finlandsbank? Jeg er fra Aarhus. Aarhus? Sindssygt. 8210? 8270. Er det ikke 8210? Nej, det er Aarhus V. Ja, det skal nok passe. Jeg er fra Højbjerg. Ja, syd for Aarhus. V, det er selvfølgelig Vestfjern. Vi vil gerne hen til at snakke med nogle folk. Vi vil gerne være med til undervisning og sådan noget. Se, hvordan folk er og sådan noget der. Hvor kan man gå hen? Hvad er det helt præcis, de er interesseret i at snakke med dem om? Så kan det være, ikke? Og officielt så er det, hvordan det er at gå her, men også for os. For at få nogle nye kunder. Okay. Og hvad er jeres målgruppe? Sådan, er det bare de studerende her, eller hvad? Ja, men det er dem, der tager mest coke, jo. Jeg vil sige... okay. Altså, ja, mit bedste bud, det er jo nok at gå hen i kantinen. Der sidder der jo rigtig mange rundt omkring. Og så bare spørge, om de vil have noget kinesen? Ja, sådan, nok ikke så direkte, men altså, jeg ved ikke, hvad I plejer at gøre. Men det er nok mit bedste. Men tager folk ikke meget her kinesen? Altså, jeg er ikke lige selv typen, altså, det er ikke noget, der er så udbredt i Aarhus, vil jeg sige, som herovre. Og hvad mener du, de skubber sindssygt meget i Aarhus, mand? Ja, jeg har aldrig lige været i det miljø så meget, så... Det er jo tak for det, bro. Kig det der, bro. De er så slatter herude. Kig, de har en mand, og så har de en shishko-dame, og så har de... Hvad fuck betyder det her? Det der med, at der findes 73 køn og sådan, hold i kæft, mand. Der findes 2 køn. Der findes en mand, og så findes der en armchick. Der er ikke så meget der, bro. Altså, hvad fuck er det der for noget unisex og sådan noget der, hvor der holdt de kæft, tror du, jeg skal stå og pis? Og så lige pludselig så hører jeg en eller anden pige, ej, undskyld fat, man, kan du høre den brud? Hold lige kæft med dig, man. Lad mig pisse i fred, hvis jeg vil pisse i fred. Må jeg spørge om noget? Ja. Hvorfor fuck er der så mange toiletter her? Jamen, prøv at gå ind, der er kun 2 toiletter. Er det fordi, I alle sammen skal suge? Må jeg spørge dig om noget, bro? Du ser ordentligt klog ud. Må jeg spørge dig om noget? Hvordan, altså, jeg vil gerne snakke med nogen, der ikke snakker engelsk. Altså, jeg troede, det var internationalt skole, det her. Det er det også. Kan jeg ikke snakke med en eller anden thailander eller en eller anden asiat eller sådan? Der sidder nogen lige ude foran. Jeg ved ikke, hvad sprog det var. Det kan godt være polsk. Polsk? Eller rus. Nej, nok ikke russisk. Et eller andet lignende. Hvad med somalier? Er der også nogen af dem her? Ja. Er det det? Ja. Men du ved godt, somalier, de er meget kloge, fordi de har så stor en pande, så det udvider deres hjerneceller. Hvorfor står der bare flere af krig? Så går han bare. Se, de er arrogante her, mand. Står og snakker, manden går lige pludselig. Hvad er det for noget? Siger, det er en fucking international skole. Det betyder ikke, at det er en international skole, bare fordi der er jyder. Der er jo ikke nogen andre end Danmark. Altså, jyder er heller ikke danskere, men det er noget andet. Må jeg spørge dig om noget, bro?
Hvorfor går alle med skjorte her? Næsten alle. Altså ikke dig, bro. Er du galt? Du ser rigtig flot ud, bro. Jeg bliver helt genert. Men bro, hvorfor er alle folk, de er sådan meget fine i tøjet? Der er mange, der ikke går i skjorte. Ham der, han går i skjorte. Ja, ham der, han er rigtig businessman. Han er også en businessman og sådan noget. Bro, vil du være med? Du ligner, hvad er det, han hedder ham der? Jesper Buch? Han ligner Jesper Buch. Ja, han er sådan lidt Jesper Buchs. Er du iværksætter, bro? Det er sådan, han aldrig fik. Hvad laver du så? Jeg studerer bare. Studerer du? Hvorfor går du med skjorte, bro? Fordi jeg har været til et møde. Herinde? Nej, et andet sted. Hvad laver du? Tjener du parter? Nej. Nej? Jeg gør ikke, nej. Hvorfor? Fordi at det er ikke god nok til. Ja, jeg kan godt skaffe dig et job. Nå? Med hvad? Shifter. Nå, det ved jeg ikke hvad. Det tjener sig. Det ved du ikke. Er der ikke nogen sjove mennesker her? Altså, du er den mest gringo person, jeg har mødt, og du er ikke engang særlig sjov, bro. Nej, jeg plejer at være sjov, men det er fordi, jeg er nervøs. Det er derfor. Hvorfor er du nervøs, bro? Det? Hej, dreng. Se, de går også med skjorte. Se, de er også pæne i tjort. Han er skaldet, ham der. Oh, Justin Bieber, how are you? Ja. Er du håndboldspiller? Nej. Hvorfor? Jeg spiller fodbold. Hvad læser du her? Jeg læser HR Pro. Hvad for noget? HR Pro. Hvad fuck betyder det? Erhvervsøkonomi og projektledelse. Vil du gerne være chef? Det ved jeg sgu ikke. Du vil gerne lave penge. Det vil man altid. Laver folk penge her overhovedet? Fordi se ham der, han ser ordentligt fint ud, ikke? Ham der, jeg har lige snakket med ham, han har skjorte på, og det hele, han lille Jesper Buch Søtter stod der. Ja. Han sagde til mig, han laver ikke nogen penge. Det ved jeg ikke, om de gør. Nogle gange, tror jeg. Jamen, det er jo totalt slartet at gå og lade som om, at der er penge, og så har man ikke penge. Se, du er humble. Du går i stået Danmark for danskere, tror jeg, og sådan der. Ja, ja. Og du laver ikke penge, det er færdigt også. Ja. Men der er jo mange, der spiller smart, og tror, de laver parter, og så laver de ikke nogen parter. Det ved jeg ikke, det må du spørge dig om. Tror du, der er størst chance for at lave flest parter, hvis du skubber på gaden, eller hvis du bliver halsøkonom? Hvad tror du, er det ærligt? Det ved jeg ikke, det kommer på med skat for noget. Sådan. Jeg skal ikke forstyrre dig, bro. Tak. God røv. Hvorfor fuck laver man en sofa i sten? Det giver ikke nogen mening, jo. Det er jo totalt dumt, jo. Det er jo totalt, altså... Bare fordi det ser pænt ud, så betyder det ikke, at den er behagelig at ligge på, altså. How is it to walk here? Very nice. What about the mennesker? The what? The people. Oh, very nice young people. Students, yeah. Everything, everyone is nice here. Where are you from? From Germany. Germany? Yeah. Ich bin eine Kleine. Yeah. Thank you, brother. Nice. Hvorfor er der så mange toiletter her? Det er fordi, vi tisser meget. Er det derfor? Ja. Hvad skider og tisser folk hele tiden her? Fordi der er toiletter sådan der hver tredje vindue til højre? Ja. De har åbenbart et andet med maven. Indisk mad eller noget. Er det fordi, I bliver presset? Det er hårdt at gå i skole, er det ikke? Nej, det er hårdt. Hvad læser I? Hvor er jura. Jura? Ja. Seriøst, så hvis jeg kommer i Habs... Så I kan godt være advokater eller sådan noget der? Ikke nu. Ej, vi kan heller ikke være advokater. Hvad kan I så blive? Erhvervsjurister. Ej, det lyder rigtig kedeligt. Ja, bro, jeg dehydrerer start. Jeg har ikke spist mad. Jeg har ikke tisset af. Jeg har ikke drukket. Jeg har ikke lavet noget. Altså, hej dreng. Vi kommer fra den danske Philip Højskole. Kan du ikke også mærke på min stemme, bro? Jeg er meget træt og sådan noget der. Jeg har ikke lige så meget energi, som jeg plejer. Og det er fordi... Det er fordi, jeg har det ikke så godt lige nu. Jeg har slet ikke spist nok mad. Men lad os tage den der fucking outro nu. Lad os tage den, så skal jeg nok være energisk og stå der. Kom, gå nu der. Skatter, så du siger ud der, bro. Hold lige kæft med dig, du fucking slatter. Hvad er det, vi har været inde på CBS, der er ikke så meget der. Det har været fucking gringo. Nej, det har det faktisk ikke. Det har været fucking kedeligt. Jeg laver det her for jeres skyld. Der er ikke så meget der. Har jeg sagt for meget? Der er ikke så meget der. Jeg synes, jeg siger det hele tiden, men undskyld, hvis jeg tripper. Men ærligt, det var gringo. Husk at like og subscribe. Husk at sige fuck Kizuan. Jeg laver snart noget merch, hvor der står fuck Kizuan. Husk at gå ind og købe det. I kan få det på Zalando. I kan få det på Nike.com, fordi jeg laver et samarbejde med Nike.com. Husk... Fuck, den blev lang, den her, bro. Yo. Den er 14-18. Mig, der bliver 12 for 2. Jeg er alt for god. Jeg ryger din mor i patterne som en mælkeko. Jo, jeg freestyler, som vejer ingenting.